Jamen, velkommen her til kanalen. I dag skal jeg til Viborg Hal E, hvor jeg skal prøve at teste en cykel fra noget, der hedder V-Pace. Eller V-Pace. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad mærket det hedder. Men noget af den stil. Det er tysk, og bliver vist kun handlet i Tyskland. Jeg lægger lige et link hernede i beskrivelsen på en hjemmeside dernede til, så kan I gå ind og se. De sælger mest børnecykler, unge cykler, og det er vist kun hardtails, de sælger. Men jeg har aldrig været i Hal E før, så jeg håber, at jeg kan få en guide med rundt, som kan vise mig det der sporene. Men jeg vil til afsted. Det regner lige på nuværende tidspunkt, så vi må se, hvor gode de her klip de bliver, men jeg tager GoPro med, og så kommer jeg med på brystet. Så lad os komme afsted. Det er også sjovt at køre på sådan noget her. Ja. Okay. Ja. Ja. Ja, det er god øvelse det her. Okay. Ja. Ja. Åh, det var sjovt. Man skal lige vente sig til at køre på sådan en hardtail. Ja. Ja. Hvad? Ja, sådan her. Jeg har den igen. Ja. Ja? Ja. Ja, det var godt lidt glat. Men det kan du i dag. Ja. Ja, jeg kan godt se, der er lidt. Men det kunne du da. Har du helt klar? Ja. Okay. Woohoo, stykket. Det er meget sjovt. Ja. Vil du helst tage grusstien hjem, og så på vandstien, eller vil du gerne have lidt spor tilbage? Vi kan godt tage lidt spor tilbage. Er det ikke sjovt? Jo, altså vi tager noget spor af, fordi ellers kommer vi til at køre det der.
Ja. Ja, ja. Okay. Nå, det er sjovt nok. Okay. Nå, det er det der. Skal jeg lige prøve at kigge på det? Se, hvordan det er. Ja. Den her højde. Ja, okay. Der kunne jeg sagtens, at nu den her kom på. Ja. Ja, så bliver den lige for højt. Så er den, som min højde lige oplevet på en hård måde. Ja. Der er lige lidt mindre end mig. Ja, man kan også godt se dernede, at der er nogen, der kører udenfor. Ja. Ja. Prøv at sætte cyklen ned med lodrette pedaler. Hvad er det sådan her? Se, om det kan... Eller vandrette. Ja, vandrette. Se, ja, du kan faktisk også se, du kan godt droppe den. Ja, den kan lige køre ud over. Hvis du gerne vil. Så skal du bare holde den længst herovre. Ja, ja. I stedet for at køre i det her. Skal jeg prøve at se, om jeg kan hoppe lidt ud over? Det må du godt, hvis du tør. Måske. Ja, ja. Og det var meget fedt. Ja. Skal jeg prøve en gang mere? Det må du godt. Så skal du bare lige køre op her. Ja. Det var meget sjovt. Ja. Det var... Lige, lad være med ja. Ja, lige præcis, ja. Ja, det skal man helst ikke, jo. Nej. Ja. Ja. Jeg kan godt se, at man skal hoppe ud over det, især hvis man kører på sådan en cykel, som du har der. Ja. Man kan godt mærke det derhen også. Man kan godt mærke sådan en hardtail, når man træder i pedalerne, så så den, altså den overfører bare energien så hurtigt. Det er ret fedt. I forhold til, nu har jeg jo sådan en full suspension, hvor den tager meget af energien, når man tager pedalerne. Ja, fedt. Ja. Den her drikkedunk, den er altså ikke lige så gode venner med den her. Ja, det tror jeg også, jeg gør. Ja. Det gik meget godt. Ja, nemlig. Når man ikke har en drikkedunk, man taber. Men det er meget fint, at så man bare lige kan ligge og køre omgang her. Han skal da have en anden drikkedunkholder. Jeg tror også, det er en sjov cykel at lege på den her. Især når man lige, hvis man lige begynder at lære den at kende også. Ah. Jeg skal lige sige, hopper du bare over den? Ja. Ja. Ja.
det her. Det kan godt være rimelig glat. Så er jeg kommet hjem fra Viborg. Jeg har været ude at teste sådan en V-Pace C Trail. Det er en hardtail, som er meget slack med 120 mm i forenden. Det kører rigtig godt. Den er meget aggressiv og rimelig lejesyg. Så har den 27,5 tommer hjul. Det er plus size hjul. Så de har lidt mere dæmpning i dækkene. Det er meget sjovt. Jeg har været rundt sammen med Sara, som er 11 år, og hun har vist mig lidt rundt i området deroppe. Jeg har aldrig været der før. Sara, hun gør det virkelig godt på en cykel, så jeg synes lige, I skulle prøve at gå ind og følge hende på Instagram. Det står hernede. Men ellers så fik jeg også så en goodie pack på hos her. Så hvis I vil se, hvad indholdet er i den, så skal I gå ind på min Instagram. Den kommer også hernede. Og så vil jeg lægge indholdet op af posen på min Instagram-profil. Ellers er der gerne at sige tak for i dag. Husk at have det sjovt. Vi ses på sporene. Hej.